forstår ikke folk, der falder i pickles. Det siger du bare. Kan du ikke lide pickles? Nej. Kan du? Ja, jeg elsker pickles. Pickles. Altså, det. Hej. Kan vi lige snakke sammen i 2 sekunder? Der er lige noget, der skal have. Ja. Jeg hopper bare. Altså, vi skal stemme lidt om 10 minutter, men hvad så? Jeg har tænkt over noget. Og jeg har tænkt rigtig, rigtig meget her for tiden. Og jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, Freja. For det meste så... Hvad er det, du laver? Gulerod. Sorry. Her bliver vi. Okay. Jeg føler, at der er sket noget, efter du startede. Jeg må ikke lide at bruge det. Hvad? Jeg kan virkelig godt lide at bruge tid med dig. Ja. Og jeg har selv tænkt tanken. Hvad har du tænkt på? Altså det, du skulle til at sige. Nej. Nu bliver jeg i tvivl. Du snakker bare. Ja. Jo. Bare snak. Ja. Fortsæt. Jeg lytter. Nej, jeg synes, vi skal lege lejen, at du måske lige sagde, hvad du tror, jeg skulle til at sige. Det skal jeg sige nu. Ja, det var meget sjovt, ja. Jeg tænkte, at du ville høre mig, om jeg ikke havde lyst til at drikke en øl. Ja, det skal vi da nok også, men det jeg vil sige, Freja, det var, at jeg synes, du har klaret det virkelig godt. Ja, okay. Ja, ja. Tak. Bare så lidt. Så derfor, så er jeg ikke bange for at tage ud og rejse, når du holder skansen her. Rejse? Er det crazy? Skal du rejse? Ja. Og jeg har snakket virkelig godt om dig til ledelsen, og de er meget enige i, at du kan komme virkelig langt. Så derfor, Freja, vil jeg høre, om jeg måtte anbefale dig som områdeleder. Okay. Ja? Ja. Ja. Er det fedt? Jo, det må du gerne. Ja. Det må du da mega gerne. Okay, jeg er lidt i chok. Du skal ud og rejse. Ja. Hvorhen? Jeg tror, jeg skal på interview. Det har jeg hørt er pisse fedt. Ja, okay. Jeg tror bare, at jeg skal, du ved, ud og lidt finde ud af, hvad jeg vil-agtig. Finde mig selv. Ja. Det havde jeg faktisk ikke lige troet, at jeg skulle høre dig sige. Ja. Men hey, områdeleder. Kan du mærke ind i kroppen? Ja, okay. Ja, det kan jeg godt. Okay. Er det fedt? Jo, det er fedt. Okay, watch out, så er chef, når du kommer tilbage. Ja, hvis du fortsætter så hurtigt i hvert fald. Jeg håber. Ej, hvor fedt. Det er virkelig... Vi skal stemple, ikke? Jo. Vi ses derinde, ikke? Jeg kommer.